Alle sammen, alle velkommen til den her lille vlog. I dag, der er vi taget til Jylland. Det her skal være en hel uge. Så vi kommer til at lave en flagvlog. Ferievlogs, det bliver fedt. Så jeg, lige med skal vi gå. Vi går ned og have en gummistøvler. Så ja, nu er videoen. Vi skal lige en tur på stranden. Det bliver fandme luks. Det bliver særlig noget til. Hvad fuck det? Jeg gider ikke tage med på stranden, så. Vi kan ikke sådan lige være op. Vi ses lige nu, eller på stranden. Okay, nu vil vi lige komme udenfor. Vi skal ned og se på en bunker. En gammel bunker, der. Jeg ved ikke helt, jeg er ikke ved den nu. Så vi tager lige smut derned, og så ses vi nok. Så er vi nede i bunkeren. Og vi skal egentlig ærligt talt bare ned og kigge. Der er nogle gamle døre. Rib. Ja. Det er lidt scary. Ja. Der går vi igen. Fuck, det begynder fucking at regne, mand. Kræfter ikke lige det, jeg har håbet med. Altså, vi har også sagtens tage den i regnvejr. Det går meget ikke. I morgen, der går vi lige ned og kigger der sammen med mine forældre. Det kommer til at blive pisse fedt, det der. Jeg er lidt bange for, at der står en eller anden. Jeg har sådan lidt en piveskid, men sorry for baggrundslyden. Okay, nu kommer vi ned. Kan I se det nu? Web. Fuldkommen. Det er skidt. Kan I se jer, hvordan kunne jeg bygge det? Vi står her. Det er et, så kan man gå ind her. Gå op her. Og så er egentlig kæmpe rummer. Vi har lige været dernede, hvor man kan gå ind der. Altså, det er en gammel bunker. Men altså, hun står på 5 minutter, ikke? Så er vi 5 minutter trappe nu. Det er en til. Det gider jeg ikke gå ind. Fuck, jeg er lidt bange. Jeg er også alene for helvede, altså. Det skal jeg jo lige tænke på. Jeg er lidt alene. Der er min far, der går ned og kigger på det. Fuck, det larmer. I må undskylde baggrundslyden. Jeg er nede i Vestad, nede i Hirtshals over i Jylland, og jeg er jo fra Sjælland, så det er jo lidt nyt. Hold nu kæft, mand. Så er vi fandme gået over. Scary det her. Det kan jeg da godt fortælle jer. Tror det er, om I vil eller ej. Det er det klammeste, jeg nogensinde har gået med til at filme. Bare for, at jeg kan lave en god vlog til jer, så filmer jeg det her. Det er ikke noget, jeg plejer at gøre. Men nu gør jeg det altså. Vi skal derned i morgen. Vi skal alle steder hen, hvor der er åbent i morgen. Så der er lige nogle mennesker. Baggrundslød. I kan se her. Gamle. Rigtig gamle. Bunker. Rigtig gamle. Kræftede måske der noget. Det skal jeg i morgen. Det gør vi i morgen. Men det bliver sådan lidt special. Det er min far med hernede. Fordi det er helt klar. Vi ser for satan. Vi kom helt derned. Det larmer. Okay, vi prøver lige at hoppe over her. Okay. Så
lad mig lige springe med det her lad. Jeg bare har en fucking bunker. Jeg kan ikke dem kæmpe. Fordi det ikke er en skid filme. Mine forældre og min morfar er selvfølgelig til kamera. Det er typisk, når man lige har startet som vlogger. Og så mine forældre kræfter mig til vlogs. Og kamera, det er kræftet med trist. Jeg kan sige den. Fuck, det er ulækkert. Det er klippet, det er bare en lille smule længe. Men fuck det. Jeg skal lige se. Ja, vi går kraftigt, men der er noget, hvis I kan høre mig. Så går vi derned. Jeg er ikke den person, der lige elsker gamle ting. Så gør det for views. Ej, jeg gør det for views, sorry. Jeg gør det bare for at lave en spændende vlog. Kraftedeme godt den der. Sådan noget gammelt ord her. Klamt det hele. Og prøv at tænke på, hvis der er en eller anden, hvor fucker, der synes han skal, ind i et eller andet sted, så brækker han det jo bare op. Det er typisk. Så brækker man det jo bare op. Det er lige meget. Men i hvert fald det klip, der er fucking længe, eller blot kommer til at være fucking lang. What the fuck? Hold da, så det er en beskyttelsesbunker. Og så på tysk Schutzbunker. Ja. Lad os komme tilbage i huset, og så ses vi. Så opdaterer jeg måske lidt senere. Fuck, det var nøjere, man. Lige nu er jeg over ved huset. Min navn, der bliver det fucking vildt, og vi skal ned i alle de der ting, hvis man selv vil gider det, ellers gør det selv. Jeg har bare en offer med sådan noget, som bakker med mig. Og jeg tror på en vlog med, der kommer ikke til at ske så meget mere i dag, end jeg skal spise og sådan noget. Men jeg håber, at jeg har nyt vloggen i dag, selvom den er lidt som kort. Men så ses vi i morgen til en endnu længere og federe vlog. Hej hej.